Oh, ich schon. Oh, god mandag aften. Det var ikke meningen, at jeg skulle lave en video nu. Men 30 grader varm stue. Jeg har lige åbnet her. Der har været stået plet, men nu er jeg åbnet helt op. Men nu er solen på vej ned. Så jeg ved ikke lige, om man kan få dæmpet temperaturen lidt på grader. Men det kan videoen kan så hedde. Der er 30 grader varmt. 30 grader varmt i min stue mandag aften. Det er varmt, det er den 26. august. Det er jo ikke meningen, at der skal være 30 grader varmt nu. Men jeg har spist mega meget chips. Jeg har spist både chips og popcorn. Det hele er tomt. Det er det. Så det var ikke særlig sundt, jeg spiste i dag. I går spiste jeg mega meget. Spiste jeg et helt kilo kartofler, stor mistopølse, glas sovs. Det er, jeg har rigtig hygget mig. Så tager jeg lige en shake cola. Det er ikke fordi jeg har lyst til, men nu fordi vi optager video. Men det var så en minde om, om en mandag den 26. Hvor der var 30 grader varmt i min stue kl. 7 om aftenen. Og sådan bliver det også morgen. Det er så altså før man næsten skal afsted før kl. 8 morgen, hvis man skal ud før det er for varmt. Men jeg har rettet mit budget for september, nu har jeg under 1000 kroner tilbage. Fordi jeg havde mit kviklån på gangen, jeg havde kviklån på næsten 3000 nu. Yes, nu stopper festen også. Det er tirsdag morgen, og fredag morgen kommer min penge, min pension. Og så skal jeg vente til mandag den 2. september så set. Jeg venter jeg kun på, at jeg skal se pengene komme på fredag. Så skal jeg i Netto købe lidt til weekenden. Ikke særlig meget. Bare sådan lidt små ting. Der er 800-900 kroner. Der er 900 kroner, 800-900. Lidt over 1000. Så men jeg skal bare købe sådan små ting, jeg mangler. Så, men nu har jeg lige købt opvaskemiddel. Jeg har jo tonsvis af kød og brød fra min YouTube-channel, så jeg kan godt klare mig med de der 800-900, det kan jeg godt. Jeg skal selvfølgelig købe det. Jeg har masser af kød til hele september også. Og der er også rugbrød til hele september på dag. Så om jeg tænkte på, at jeg kunne bruge ketchup oven på mit spejpølse. Oven på hamburgerryg. Men jeg tænkte mig lige at købe en remoulade, men nu havde jeg glemt at købe det. Men man kan også putte hamburgerryg og så bruge ketchup. Der er jo mega meget. Der er to ketchup her. Og der er en masse ketchup her. Der er to mere her. Fire ketchup. Fem. Yes. Jeg har masser af mad. Det har jeg. Nej, men det er så også slut. Jeg får så september, der ikke bliver sådan særligt spændende. Og det ved jeg nok ikke, at blive spændende. Jamen, jeg får ikke rigtig nogen penge i hvert fald. Så det er sådan november, oktober, jeg venter på. Yes, nu er jeg rimelig træt af det varme her. Så giv her en god aften og kort.